så hendes drømme var fyldt til ram. Der var saftet vand i alle farver, macho mænd og labralav, badebold og vandmeloner tryller rundt som små atomer. Glade børn i sommervarm, giver den gas og hele arm. Sille kommer først med hovedet under, kan lave lige lækkert nummer. Men pludselig holder alle børnene inde, at Pelle får øje på en kæmpe finde. Det var bare en lille hammerhaj, den vil gerne lege lidt med dig. Men da hajen smilede, sagde hej, løb børnene op ad vandet, mens de skreg. Alle børn op ad vandet på 0,5. Den er for slem, løber hurtigt ned ad stranden på tallet 7. Sig det liv, hopper desperat over tangen på slaget 12. Oh yeah, alle børn forlader straks bølge blå. Den er for ro. Så kom der en kvindelig havbiolog. Hun kunne tale med dyrene, kan du tro. Det viste sig, at hajen han hed Per. Han vil bare lege lidt med jer. Alle børn tilbage i vand på 0,5. Den er for nem, løber hurtigt ned ad stranden på tallet 7. Sig det lyv, hopper desperat over tangen på slaget 12. Oh yeah, spring og hold, spring tilbage ind i bølgen blå. Nu er du ro. Så den kom hurtigt med lejen. Han blev årets mand i målet. Børn på hold med hegnskrålet. Hammerhajen havde sin egen metode. Red alle bolde med hammerhovedet. Så næste gang I ser en hammerhaj, så spørg om den vil med i jeres leg. For hammerhaj er god til badebold, så længe vandet ikke er blevet for koldt. Alle børn tilbage i vandet på 0,5. Den er for nem, løber hurtigt ned ad stranden på tallet 7. Sig det lyv, hopper desperat over sangen på slaget 12. Oh yeah, springer hold, spring tilbage i bølgen blå. Nu er du ro.